som jeg også nævnte til at starte med, vores søløver de får omkring de her 4 kilo fisk i løbet af en dags med dag at spise. Det varierer selvfølgelig rigtig meget efter, hvordan temperaturen er, fordi ude i naturen, hvis det er meget koldt, som jeg nævnte nu her, der får de altså ikke kun fisk, de får også sådan noget som blæksprutte for eksempel at spise. Så de får altså også gerne lidt varieret at skulle have at spise i løbet af dagen. Men det her med mængden af fisk, de får at spise, det varierer altså som sagt meget i løbet af dagen, og også afhængig af hvad for en temperatur det er. Hvis det er meget koldt nede her i Zoo, f.eks. om vinteren, så får de selvfølgelig også lidt fisk at spise, for at de kan have en rette mængde fedt. Og der kan godt være en variation på gerne 10 kilo i forhold til sommeren til vinteren, simpelthen for at i stand til at kunne holde varme. Hvis det også bliver meget, meget varmt, som vi havde også for et par sommer siden på omkring her 30 grader, så gør det også, at vores søløver de får meget mindre at spise. Så får de kun en 1-2 kilo fisk at spise i løbet af dagen. Så det varierer altså rigtig, rigtig meget afhængig af hvad for en temperatur der er nede i bassinet. Lige før her, der oplevede vi også, hvor uhyggeligt vores dyrepladser nogle gange kan være i forhold til at afbryde, når vi har omkring nogle af de her brøl her. Men vi fik også samtidig opleve det her karakteristika, der er ved søløverne med deres brøl. Og det er super vigtigt for at fortælle vores hunder, når de skal kommunikere med deres unger, at de har mulighed for at kende hinanden ud fra de her brøl, som der er. Baggrunden for det her brøl her, det er vigtigt. Det kommer af, at ude i naturen, der kan de gerne være kolonier på et par tusind stykker i forhold til hunder og unger. Og der er det altså ikke helt nemt at kunne finde frem til sine unge, når man har været ude for at jage. Men når man så bruger en masse tid på at kommunikere med hinanden, så lærer man også ret hurtigt hinandens stemmer og kunne genkende. Mellem hannerne, der er det også grundlæggende, at de siger, at selvom de er meget store, så er det også sådan, at de går ud fra deres brøl. Og desto højere et brøl man kan have, desto større en chance er der også for at få sådan nogle hunder til harmon, som vi har at gøre med. Men her der er bare slutningen for vores dyrepladser op, er træningen over, og derved ved vores søløver, at der ikke er mere at komme efter. Har I nogle spørgsmål til mig, så vil jeg stille mig herovre på den anden side af anlægget for at få svar.